Velkommen til TV Kronjylland, og også denne uge er vi på besøg i Vorup FB, hvor vi sidder med cheftræner for Vorup FB, nemlig Svenne Poulsen. Svenne, vi snakkede om din fodboldkarriere, den rundede vi i et afsnit, hvor man kunne mærke, det er ligesom, der stadigvæk brænder en ild i dig, der er lidt ligesom, der var noget, du ikke fik forløst som fodboldspiller. Men det, du ikke fik forløst som fodboldspiller, der fik du en masse læring trods alt. Ja, altså... Det må man sige. Der er, og, og jeg kan godt, man kan se det her, det sidder og rasler ja, oven i. Ja, det kan man, og jeg synes sgu, det er meget godt beskrevet, det med ilden i mig. Fordi det er der. Altså, man vil kunne gøre, altså, hvis jeg kunne, så kunne jeg gøre rigtig mange andre ting, så, end de valg, jeg har taget i fodboldverdenen. Og det er det, jeg prøver nu med at som træner og implementere i de spillere, jeg har. Også fordi, at men hvorfor bliver du fodboldtræner? Altså egentlig, da du stopper som træner, hvad er det så, der gør, at man gider at blive i fodboldverdenen, som egentlig har, det har givet dig en masse opture og oplevelser, men det har også givet dig nogle skuffelser et eller andet sted, som du bare vil blive mindet om ved at bevæge dig i den samme verden? Jamen det er faktisk et godt spørgsmål, fordi det jeg tror aldrig sådan, det har lagt i kortene. Men da jeg så spillede i Hobro, der tænkte jeg, det der trænerkursus, der jeg havde en kammerat der med, det var faktisk Thomas Gåsø, der vi... Vi tænkte, lad os prøve at tage på det der kursus der. Og jeg tænkte, der de første tre dage, der var jeg tænkte, nej, det er sgu alligevel for kedeligt, at man skal lære at lave indersidespark og sådan lidt. Men så kom det til dag tre, altså så var det ligesom om, at der skete et eller andet der, hvor jeg så også tænkte første gang, at kæft mand, det er jo ikke bare at skal spille intervalspil, og så sige, når bolden er her, så løber du herover, og så det taktiske der. Der skal ligesom være en rød tråd fra det, man træner, og så det ind til kampdagene. Vi havde Kalle Bordinggaard, som kom, som var gæstetræner der på et tidspunkt på kursus, hvor han også fortalte om noget, en fransk kamp der, og vi hørte om hvordan at de havde lavet taktisk op til, og at den franske landstræner og ham, de havde virkelig nogle fede kampe, hvor at hvis den franske landstræner gik op og spilte med to angriber, jamen så gik vi ned og så spilte med en i midterforsvaret, for at så kunne brede ud og så spille længere op på kanterne. Og jeg tænkte, hold kæft, man, det er jo ligesom at spille skak, det her jo. Altså, ja. Det har jeg aldrig tænkt over før. Nej. Og der tog sådan lidt, det kunne være spændende, hvis man kunne tage de gode ting fra da vi havde Kim Poulsen i Randers Freja, og Erik med det tekniske, og så Oves lidt sådan Fanny Volds der. Hvis man kunne tage noget fra de bedste trænere, man har haft, og så få det ind i en spiller, det kunne fandme da være sjovt at se, hvordan det kunne være. Men bliver du også klogere på de trænere, du måske har haft, hvor der måske også var lidt, der gik op for dig, sådan ligesom, det var det, de vil have mig til? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg vil tænke, hvorfor har de ikke sagt det på en anden måde? Hvorfor har de ikke sagt det mere direkte til mig? Hvorfor? Fordi altså, så er der ikke sket nogen misforståelser. Så hvis du siger tingene til dem, til spillerne, som du nu gerne vil have, så kan de forstå det. Mm-hmm. For eksempel, nu har vi en spiller heroppe, der er rigtig god og offensiv. Han har ikke været så god til at løbe tilbage. Og det lyder paradoxalt nok, at det skal komme fra mig. Men fordi jeg var ikke den bedste til at løbe tilbage. Jo, hvis jeg selv havde mistet bolden, så var jeg god til at genpresse. Men hvis der er nogen af de andre, så tænker jeg, for helvede, det er da også lidt øve, at jeg skal til at løbe tilbage, fordi at min holdkammerat han har mistet bolden. Ja. Men hvis man ikke gør det, så går det ud over holdet. Altså. Og det er jeg ved at lære en af mine nu. Og han er ved at få øjnene op, fordi jeg kan lidt spejle mig selv i ham. Den måde, han tænker på. Eller den måde, jeg tænker på, som han også tænker på. Og det er jo det, der er fedt ved, at, hvordan man kan flytte. Mm-hmm. Spillerne i dag ved at have taget små elementer fra alle sammen, og så med det, man selv har. Altså, det bliver jo en fantastisk gryderet lige til sidst, ikke? Mm-hmm. Og det synes jeg er mega spændende. Og det er det, jeg gør, synes jeg. Jeg fortæller, hvad det er, jeg vil have, og så er jeg... Så vil jeg være sikker på, at de ikke er i tvivl om, hvad det er, jeg mener. Fordi så gør de det, som man egentlig gerne vil have. Og så kan de se på den lange bane, så kommer det til at hjælpe hele holdet. Men altså, man kan jo vente om, med din person, så er det jo også en, der skiller vandene. Sagt om dig også, var han arrogant?
Ja, ja, og, ja, og det har jeg også gjort på fodboldbanen. Jeg har også haft et temperament også, altså tænker folk, men jeg er jo faktisk en, altså jeg er en rolig fyr faktisk, hvis jeg selv skal sige det. Det er klart, hvis man irriterer mig og har gjort nogle dumme ting, altså, som jeg, altså så er man heller ikke i tvivl om det. Men hvis, altså her, jeg har mødt mange til nogle sammenkomster, hvor at vi så sidder og man godt mærker, der er et eller andet med dem. Altså hvad fanden er det med dem? Men de vil ikke rigtig sige det, og så får de lige 2-3-4 øl og et glas rødvin og sådan noget. Så, og en historie fra de varme lande. Ja, og sådan lidt der. Så åbner de jo så op, og så får de mod til at sige, Svend, du er jo slet ikke, som du er. Ligesom, jo, jeg er, som jeg er. Nej, men altså, du er jo ikke, som jeg troede, du var. Jeg troede, du var sådan en arrogant, irriterende type. Det er du slet ikke. Du er stille og rolig og dejlig menneske, når man, altså, når man lige kommer til at snakke med dig og mærke dig. Så siger man, jamen det er jo sådan, jeg er. Det kan godt være, at fordi at man har set mig inde på en fodboldbane og tænkt, hold kæft, hvad er det fanden her? Han er det med, der er blød ham der. Men når man går ind for banen, så er man en, og når man går ud, så er man en anden. Og jeg kan sige, et af de bedste eksempler, jeg har på det, det er David Nielsen. Altså, han, som den måde, han er på og uden for banen, det er fuldstændig vanvittigt, fordi på banen, der er han jo inde. Altså, der burde han være lukket inde nogle gange. Og ude på, uden for banen, der er han det mest kærlige, omsorgsfulde menneske. Altså, det er, man tror det ikke, men han er virkelig, virkelig et dejligt menneske uden for banen. Okay. Så lidt ligesom mig, faktisk. Ja. Men altså, man kan sige, at du arbejder også med børn mellem skolehjem. Ja. Der har du været i mange år. Der har jeg været i rigtig mange år, og PT-ansat også derude. Ja. Så... Men det er jeg elsker at have med unge mennesker at gøre, og så komme ind i deres hoveder. Det er jo ligesom på træningsbanen. Det er børn med diagnoser, der er derude, og kan få dem til at have den bedste hverdag. Det synes jeg er jo fedt, sådan noget. Altså, vi snakkede i sidste uge, der snakkede vi meget om det her med, om der var noget, du har fortrudt. Men man må jo også sige, at de nederlag, som du har haft i fodboldverdenen, er jo også med til, at du har den indsigt, som du har i dag, hvor du blandt andet også kan arbejde med dem her. Hvor du kan være med til at prøve at flytte dem lidt, ikke? Jo, det bliver jo til en levevej, det er ting, man har oplevet. Altså, og det gør, at altså, jeg kunne jo godt have tænkt, at jeg havde nogle flere til at hjælpe mig, altså i min tid som fodboldspiller. Jo, altså, men undskyld, fordi... afbryder, du virkede heller ikke som en, der ville lytte, hvis du har haft den hjælp. Nej, så skulle det have været, det skulle nok have været fra personer, som enten var rigtig, altså, hvordan kan man sige? Nogen, du har haft noget respekt for et eller andet sted. Ja, altså, der skulle være noget pondus bagved, eller nogen, der kendte mig, som vidste, at vi skal lige udenom, måske, fordi jeg kan også godt have en god facade på, men kom udenfor om facaden der, så er jeg jo blevet som et lam, altså, hvis jeg selv skal sige det, ikke? Så... Og der har mange måske en, der lige har kendt mig, og så har haft noget med det fodboldmæssige, og sagt, prøv, du skal gøre sådan her, og du skal lige trække håndbremsen, suge nu ind, mærk efter, og så er jeg sikker på, at det nok skal blive bedre. Ja. Altså, du starter jo også op med at have med unge mennesker at gøre, kan man sige, da du egentlig starter din trænergæring. Det er faktisk inde i Randers Freja, og du er jo Randers dreng med stort, ja, kan man sige. Ja. Hvad får dig til at skifte til seniorfodbold? Fordi det er jo ungdomsfodbold. Der er jo den her kontrast mellem senior og ungdom, ikke? Ja, og det der skete, det var jo, at jeg har aldrig troet, at jeg skulle være seniortræner. Altså, hvis det skulle være, så skulle det være fra, hvor det var Superliga eller 1. division, 2. division eller der, altså op, hvor det var sjovt, og hvor der var, man kunne gøre det til en levevej, kan man sige. Men det, der skete inde i, altså som ungdomstræner, det var jo, jeg kunne godt lide at forberede mig og have været over at se en kamp mod Hjørring, der spillede op i Aalborg. Og så skulle jeg selv til Hjørring og møde dem. Men fordi at vi var ungdomsfodbold, som U19-spiller, eller U19-træner derinde, der skulle jeg aflevere nogle af mine U19-spillere til seniorafdelingen, fordi de manglede nogen. Og hvilket jeg synes er helt okay, fordi at
hvis seniorerne ikke havde et højt niveau, så ville de rykke ned, og så ville mine spillere, når de kom op og blev senior til sommer, så ville de ikke have det samme niveau. Men det gjorde noget i mig, at jeg kørte til Hjørring og fik en ordentlig snitter deroppe. Og så kan man så sige, så ringede Jonas en gang og to gange, og så tredje gang, så bed jeg på, efter jeg havde været der i Hjørring. Og så det værste, der kunne ske, det er jo, at så kan jeg blive ungdomstræner igen. Mm. Så nu kunne jeg prøve at gå fra det, man skal udvikle. Fordi det er jo det, du skal som ungdomsspiller eller ungdomstræner. Det er, at du skal udvikle de der ungdomsspillere til at blive klar til senior. Fordi der er en forskel for det. Ja. Og det kunne jeg så få muligheden for ved at Jonas han havde ringet og så spurgt mig, om jeg ikke godt kunne tænke mig at prøve det her ude. Og det sagde jeg så ja til. Og det er Jonas Mogensen, sportschef herude i Vorbe FA. Ja. Og det er 2,5 år siden? Det er 2,5 år siden. Spil sæt. Og mødet med Vorbe, hvad var det? Jamen det var jo... Det er jo fordi, at hvis du har spurgt mig inden, om jeg nogensinde skulle være i Vorup, så siger jeg, det vil nok. Altså, jeg har jo selv stået, og der er jo gået nogle sange fra den ene klub til den anden. Men du siger det egentlig rigtigt. Prøv lige at sige navnet igen. Altså, Vorup. Ja. Det er jo sagt med en rigtig angsang. Ja, lige præcis. Altså, der går nogle sange med noget Alibalibi og sådan noget der, og det har jeg da også skrålet med på, og tænkte, jeg kommer aldrig herud til de her tosser ud på den forkerte side af åen, og alle de ting der, men... Men nu var muligheden for mig, at jeg kom herud, og det tænkte jeg, det værste skete er jo, at altså, så kan jeg jo sige, ved du hvad, det er jo et forkert valg, jeg har taget. Jeg vil gerne tilbage, eller prøve at komme tilbage. Lidt det, som jeg ikke har turet at gøre før. Altså, ja. Så jeg synes, at det var spændende. Altså, det var meget angstprovokerende at skulle herud og først sige goddag til de nye spillere herude. Men altså... Det gik rigtig godt. Det er gået fantastisk, altså for at sige det mildt jo, fra første fløjt af. Både med, at nu var det resultatfodbold, nu var det ikke bare at skal udvikle, men stadigvæk så vil jeg gerne have det, at de udvikler sig stadigvæk med, at det kan være resultatfodbold. Det er det, der er i højsædet for mig. Når jeg vil lære alt fra, hvad jeg har haft her. Det jeg oplevede på min egen krop i min fodboldverden, det vil jeg have, at jeg skal proppe ind i alle dem, jeg har med at gøre. Så de står bedst muligt til og så få deres ønsker opfyldt. Men også, at du egentlig får en klub, hvor du egentlig selv kan være med til at forme og ligesom sætte fundamentet for nogle ting. Jonas er i gang med at lave en masse ting, så man hele tiden kan bygge på, ikke? Jo, altså, og det er også en af de ting, der var i højsædet, som jeg sagde til Anker og Thomas Andersen, som er formand, og til Jonas, da vi havde mødet, det var, at jeg så ville have en finger på pulsen med det hele. Jeg ville have, at vi skulle, ligesom jeg selv var, sammen med Mogens Laursen, ikke, at vi var oppe at træne med førsteholdet. Jeg synes jo, det var mega fedt. Altså, om der, kan jeg huske ind i Freja, der, altså, så var vi oppe om tirsdagen, og så træne med førsteholdet senior. Det ville jeg også have, at dem, der skulle være herude, at de skulle. At så må man lave en rotation om, hvis de har 8 spillere nede på U19, så skulle der 2 op eller 3 op ad gangen. Og hvis der var nogen af dem, der var gode nok til at spille ved mig, så skulle de spille ved mig. Men de skulle ikke spille for anden hold. De skulle kun spille for mig. Hvis de ikke var gode nok ved mig, så skulle de stadigvæk spille nede på deres U19-hold. Ja. Sådan nogle ting ville jeg have, at de skulle være implementeret herude. Og der var de meget large og sammen. Du kan få det, ligesom du gerne vil have det. Vi vil bare gerne have, at du kommer ud. Og det var også en af de ting, der gjorde, at okay, nu kan jeg få lov at sådan få det hele mit potentiale. Altså, følte jeg. Mm. Både ungdomsspillere og seniorspillere, ja. Og få lov at udvikle dem samtidig med resultatfodbold. Og dit hjertebarn bliver det lige pludselig på den måde, kan man sige, ikke? Ja, det kan man jo sige. Altså, så, og der har jo det kun været... Altså, det har jeg ikke fortrudt et eneste sekund. Det har jeg godt nok ikke. Altså, der har været skrevet en masse ting om fiskerier og så videre og så videre med spilleren til Vorup. Hvad er kommentaren til det? Jamen, det er en af de ting, der har faktisk... hvis der skal være noget negativt i det, så er det, at der har været det med at fiske. Fordi det har jeg på ingen måde... Jeg havde en aftale med Lange, med Indy Freja og med Benny Rosenqvist om, at jeg ikke ville fiske spillere. Inden for dem af, fordi jeg har jo været derinde i de der, hvad er det, 3 år eller sådan noget.
Og det har jeg ikke haft noget med at gøre, at de er kommet herud. Der tror jeg, at de glemmer, relation har en større virkning end det på dem, der er kommet herud. Og så har de jo kunne se der, vores udvikling også, altså fra C1 af hurtigt rykke op. Jeg ved, at der er nogen af dem, der har været ude at se os spille, hvor de kan se, at vi spiller faktisk en flot omgang fodbold. Mm. Og de kender jo alle sammen hinanden her i byen. Altså, de kender jo, så de snakker jo sammen om, hvor fedt det er. Og da vi rykkede op, der havde vi jo glidebane over på gangen derovre. Der ved jeg da, at der er gået nogle videoer rundt med nogen med meget lidt eller ingen tøj på, der floreret rundt, fordi at det var ekstase. Ja. Og det er igen det der, er vi færdige med at spille og har hygget, altså, så må vi gerne hygge os og virkelig have det sjovt. Mm. Og det løber jo hurtigt. Vi vinder, spiller god fodbold og har det sjovt. Altså, og så den relation, jeg har haft til dem. Man kan sige, hvis man tager en case som Jesper Cornelius, som kom til mig derinde inde i Freja og sagde, ja, hvis du ikke var kommet, Svend, så var jeg stoppet. Jeg var så tæt på at stoppe med at spille fodbold. Og sige, det må du fandme ikke. Nu giver du lige, lad mig lige have lov at arbejde lidt med dig. Ikke? Og så tager jeg halvanden år med ham. Så skifter jeg så herud, og så går der, et halvt år eller et år, før han så tænker, jeg vil gerne ud og have Svend som træner igen, fordi jeg må have gjort noget rigtigt, siden han kommer herude. Mm. Og nu har vi så bare taget et ekstra kæmpe spring, fordi nu har jeg ham som senior. Og han har virkelig, virkelig udviklet sig rigtig meget. Det har gjort ondt, at der har været en masse rygter om, at man fisker, fordi det har jeg ikke på ingen måde gjort. Der er relationen, der er kommet, og så plus det med, at resultatet herinde, og de rygter med, at vi faktisk har det rigtig sjovt og har nogle flotte fester også. Det, den kombi, det er blevet til den cocktail, at de er kommet herud. Nu spiller man Danmarksserie. Ambitionen i fremtiden kommer vi til, men ambitionen lige nu i den kommende sæson, hvad er det? Jamen, jeg vil sige, jeg troede, at springet fra Jyllandsserie 1 til 2 vil være det største. Der vil være et stort spring. Men nu har vi mødt nogle Danmarksserie-hold i træningskampene. Her i januar, og der er springet fra Jyllandsserie 1 til Danmarksserien. Det er kæmpestort. Der er også nogle helt andre retningslinjer fra DBU, og niveauet, det er bare kæmpestort. Så jeg kan sagtens sige, at nu har vi jo vundet, så nu skal vi bare være op. Men vi må også være ærlige at sige, vi er rykket op fra C1 til Danmarksserien på 2,5 år. Nu skal vi stabiliseres i Danmarksserien. Og så skal vi undgå at bare blive smadret ned igen. Det kan godt være, at det sker. Det kan godt være, at bølgen den fortsætter, at vi så kommer mellem de fem bedste hold, og så skal spille om toppladserne i Danmarksserien. Så nu må vi se, men vi skal bare skulle jeg til at sige, vi skal overleve frem for alt, og så lige træde vandet her et stykke tid. Det hold, man har nu, hvor stærkt er det, hvis vi snakker om overlevelse? Men jeg tror, det bliver en rigtig hård kamp. Altså, der vil være nogle kampe, hvor vi får nogle øretæver. Det er jeg ikke i tvivl om. Men vi vil også kunne være med i mange af kampene, fordi vi har den måde, vi spiller på. Der vil vi også kunne udfordre mange af de andre hold i Danmarksserien. Men jeg er i tvivl. Altså, det er jeg. Men jeg håber, vi bliver nummer 5. Så vi kommer med i det, der hedder oprykningsspil, og hvad det så ender med der, det er næsten ligeglad. Bare vi også er i Danmarksserien næste år. Når du snakker om, at I spiller flot spil, hvad er det beregnet på? Hvad spiller I af taktik, og hvordan er spillet? Fordi du virker heller ikke som en, der gerne vil spille defensivt. Det minder sådan lidt om, når Lyngby, der gerne vil spille frem af banen, så tager vi. Men vi vinder sgu også nogle kampe. Ja. Altså, det er det også. Altså, jeg har det sådan, så længe vi har bolden, så scorer modstanderen ikke. Så vil jeg gerne have, at vi spiller flot fodbold. Altså, det er ikke bare, at man ruller den fra den ene side til den anden, men også, at der bliver spillet hurtigt. Og når muligheden byder sig, så skal vi også slå til som en slange. Altså, så,
så kører vi på. Så det er ikke bare sådan, at vi kører den rundt hele tiden. Og, men flot fodbold. Lidt ligesom, nu skal jeg ikke sige, at vi er lige så gode som City, men altså, jeg kan jo godt lide den måde, de spiller fodbold på, ved at det er dem, der bestemmer. Altså, det der, der er også nogen, der kunne. Ja, og det er jo så det næste, hvor at man så siger, der vil jeg jo gerne have den i gang imellem, så slår vi til som en slange, så spiller vi ikke den der, hvor man tænker, nu spiller han bare ud til venstre, nej, så spiller han den faktisk lige på mål, og så kommer der et løb, mm-hmm. og så kan det blive afgjort på den måde der. Men jeg ved ikke, der sker altid noget i vores kampe, der er mange mål i vores kampe, så det sjældent det bliver så kedeligt, at man falder i søvn i hvert fald. Altså, når man så snakker Danmarks serie, er det et helt år, man spiller den her turnering? Ikke ligesom Jyllands serie, hvor det er hver halvår, men egentlig bliver brudt op, eller hvordan? Nej, Danmarks serie, den er helt årlig, hvor at det første halvår plus fire kampe, der spiller man, der er de fem bedste. Ja. De ryger i et oprykningsspil med de fem bedste i de andre puljer. Og så de fem nederste, de spiller så et nedrykningsspil om at så rykke ned til næste sommer til Jyllands serie 1. Så den er helt årlig i Danmarks serien. Altså spørgsmålet til en million, det er, hvis det lykkes at overleve i Danmarks serien, så skal man også have nogle nye mål. Og man har lidt svært ved at sætte nogle nye mål, kan man sige, fordi man er lidt begrænset af moderklubaftaler. Ja, det er selvfølgelig rigtigt, at hvis det nu skulle være sådan, at vi går hen og vinder, så kan vi jo ikke rykke op, fordi vi er i en del af moderselskabet. Men altså, det er jo... Det er jo noget, Thomas Andersen og Jonna, eller med Jonas, at de må finde ud af. Men ja, det er jo lidt ærgerligt, at man ikke kan rykke op. Det er det jo. Også at det er også ærgerligt i byen her faktisk, at man ikke har et hold, der kan spille højere end Danmarksserien. Fordi når man kigger rundt, altså nu kan man se den pulje, vi har med vores anden hold, men der er jo stort set alle holdene i byen her, spiller i C1. Altså, men hvis du tager de spillerne hver især, eller et par stykker fra hver, og så flytter dem samme sted hen, så er jeg ikke i tvivl om, at vi sagtens skulle have et andet divisionshold her i byen. Ja, men det er jo en helt anden politisk snak, skulle jeg til at sige. Men jo, det er der øver, man ikke kan rykke op. Men det er jo sådan, ting er. Ja, nu begynder du at rumle oven i hovedet, der kan jeg godt mærke. Ja, men det er for... Når vi begynder at snakke om det her, fordi man kan sige, nu snakker vi om fiskeri, hvis du skal forstærke dig, så skal du til Aarhus hente spillere. Hvorfor ikke hente nogle spillere fra Anders? Og så bliver der stille. Ja, fordi... ja. Og det er jo det, der er lidt... og det er ikke, fordi jeg har jo ikke sat mig ind i den der aftale med moder og samarbejde og alt det. Det har jeg jo ikke sat mig ind i. Fordi det er nogle andre, der kan bruge deres energi på, og så kan jeg bruge min på træningsbanen. Men det er jo lidt ærgerligt, at man ikke prøver i byen at lave et hold, der kan være divisionshold. Jeg har snakket med et par stykker, specielt en anden træner også her i byen, som også siger, at det er håbløst, at man ikke for eksempel laver et fælleshold. Men jeg ved ikke, om det er, fordi der sidder for mange gamle herrer rundt omkring som på formandspositionerne. Om det er derfor, at man ikke kan lave et eller andet samarbejde med, at Randers FC spiller for eksempel dem, der har været U19. Hvis de får at vide, at de ikke skal være U19-spillere inde i, altså de ikke kan være der mere, så sender man dem til ja, Aarhus Fremad, det de nu har Fremad gang i, eller vi sender dem til Lysing, eller til Viborg, AaB eller Hobro. Hvorfor ikke lave et hold? Jamen nu er det også der er det højeste, kan man sige. Så lad os lave en overbygning, der hedder FC Sydbyen, eller FC Blå Hest, eller jeg ved ikke, hvad det skulle være. Men så man kan samle spillerne i byen, i stedet for, at vi skal sende folk ud af byen, og dem, der så skal spille ind på vores hold her, eller i Randers' anden hold. Altså, hvorfor kan man ikke få det lavet? Altså, det forstår jeg ikke. Det kunne være fedt, hvis man kunne gøre det på en eller anden måde. Men der må være nogle stopklodser, siden det ikke har gjort det. Men det har heller ikke været nødvendigt at tage det op til overvejelse før, måske nu, hvor man egentlig har nogle ambitioner i Borup FB. Ja, det ved jeg ikke, hvad ambitionen er. Altså, det er jo det, som det bliver sådan lidt filosofisk, men man kan sige, at hvis man stedfester sig i Danmarksserien, så skal man også have et mål om noget mere som klub, fordi ellers kan det være lidt ligegyldigt, hvis ikke man hele tiden har ambitioner om mere, ikke? Jo, og det tænker jeg, at det kunne være fedt. Altså, fordi ja, målsætningen den er jo, at nu skal vi overleve, og så skal vi stedfeste os. Men det kan også være, at det vækker nogle ting
ved de andre formænd og nogen inde på Viborg, og siger, kæft, man kunne det egentlig være, at vi skulle prøve at se på det her måde at samarbejde. Kan man skrue tingene sammen på en anden måde? Så egentlig, i stedet for at vi finder folk rundt omkring, og så sender dem til Aarhus, sender dem Viborg, eller Hobro, eller AaB, at så sender vi dem til vores anden hold, som så på en eller anden måde kan være, altså jeg ved ikke, om det kan hænge sammen med retningslinjer fra DBU og sådan noget, men at man så havde et fælles hold i byen, i stedet for at vi løber og sender vores spillere ud af byen. Det synes jeg, det er jo en sjov tanke at lege med, synes jeg. Mm. Det kunne give en masse til byen, kan man sige på den måde i hvert fald, ikke? Altså, det er jo lidt, nu ved jeg godt, der er flere ude i Aarhus af mennesker og sådan noget, og der er studier, men vi sender jo mange spillere derud. Kunne man gøre et eller andet, så at vi spiller i anden division i byen her, udover Randers FC, så var det jo, det ville da være perfekt, fordi vi har spillerne til at kunne komme højere op end Danmarksserien i byen. Det er der. Om så er det, fordi det hedder Vorup, eller det hedder KB, eller Kristrup, eller Helsted, eller Dronningborg, eller Hornbæk, eller hvad klubben skulle hedde. Altså, hvis man kunne lave et fællesskab i det der måde at samarbejde, som gjorde, at FC Sydbyen, altså det, hvis det skulle spilles herude, eller ude i Kristrup, eller man skulle finde et helt andet sted, altså, ja, det synes jeg, man skulle. Fordi spillerne er der. Vi skal bare få den præmisserne til at lave det rigtigt. Det kunne også være sjovt for dig, når du nu har fået sådan ligesom gnisten i at være træner sådan for alvor, du har været med til at forme det her. Hvis lige pludselig bare bliver rent løbesteg, det bare bliver det samme, så lander vi her i Danmark siden, så kunne det også være, at du har lyst til at prøve noget lidt andet som træner. Om det er jo ingen tvivl om, at det, der har været, altså nu har det også været succes på succes på succes. Det kan godt være, hvis vi mødes om et år, og vi har tabt samtlige kampe i Danmark siden, så kan det godt være, at jeg tænker, okay, det kan godt være, at det bare var det. Altså, er man så ikke god nok som træner, men altså, jeg vil da lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke havde fået smag for at virke det, og så kunne se, hvad kan det egentlig ende med det her. Hvor meget træner I nu? For eksempel, da I var i Jyllands hold, ja, til nu, hvor I i Danmark ser. Vi øger det med én gang. Så, tre gange om ugen? Ja, altså, og det bliver sådan, vi træner tirsdag og torsdag fast, 2 timer. Stort set 2 timer hver gang. Og så tager vi hver anden mandag, prøver vi at koble på. For nogle spillere, det bliver ikke for alle, fordi nogen, de har også nok i, og så skulle bare ud 2 gange om ugen. Men det bliver det der, hvor vi skal prøve at se på en balancegang. Nogle, de vil gerne træne altså meget mere, men vi øger det med jamen det er så 2 gange om måneden, fordi hver anden mandag, der sætter vi træning ind. Men er det både fysik og den tekniske del, som vi snakker om, som skal højnes, når man spiller Danmark? Ja, det bliver det hele, fordi man kan sige, at vi har mødt Hobro 2 gange, eller 4 gange her, og de gange, vi har mødt dem, der har vi efter en god 65-70 minutter, der har vores tank, den er ved at være tom, hvor man kan sige, at de træner 4 gange i Hobro, og det kan man se der. Så det skal altså primært være det fysiske, der skal, og så skal der kobles også mere taktisk på, fordi hvis vi møder dem, der er bedre i form, men det kan du så opveje lidt, hvis du står rigtigt på banen og har klare aftaler om, hvordan gør vi, når det er sådan, at tanken den er ved at være tom. Hvad kan vi så gøre? Så det er også igen det der skakspil, hvordan det skal skræddersys. Svend Poulsen, jeg vil sige tusind tak, fordi jeg måtte komme for min. Det er mig, der takker. Du er velkommen en anden gang.